Ha' en god tur. Kør og tag. Hvem hæpper du på? Johannes Hansen fra Absolut Kirke i Aalborg. Hvorfor gør du det? Ja, det er fordi, det er min præst. Ham vil jeg gerne give min støtte til. AKTV arbejder på for evangeliet ud. Hvad er det vigtigste ved evangeliet for dig? Jamen, det er for at forkynde Jesus Kristus som Herre. Det er hovedbudskabet. Det er mit ønske, at verden må høre evangeliet om Jesus. Og du sidder her og gør selskab her. Hvad tænker du om at cykle sådan for kristen tv i sådan en varme, der er 30 grader? Jamen, jeg synes, det er en god idé. Er det første gang, I er her? Nej, jeg var her for 2 år siden, da det var sådan øsende regnvejr. Så er det alligevel bedre med 30 grader, er det ikke? Jo, helt sikkert. Jeg spørger her, hvem I hæpper på? Jeg hæpper på René og Jesper og mine søskende. Hvad for en kirke kommer I fra? Pinsekirken. Og I sidder bare her midt i bagende sol. Hvordan er det? Det er godt. Det er godt? Ja. Sveder I ikke temmelig meget? Jo, rigtig meget. Hvordan kan det være, I synes, man skal støtte AKTV? Er der nogen, der vil sige noget om det? Ja, fordi det er et godt formål. AKTV er jo, der er jo efterhånden mange, der ser det. Og så kan man godt bidrage, synes jeg, med en time eller to herude, sådan en dag som i dag. Selvom der er 30 grader. Ja, det er herligt. Ja, vi må hygge jer rigtig meget. Og husk at drikke noget. Altså, vi hæver jo egentlig på alle sammen, men Knud Hansen, som kommer fra Betania-kirken og gør et godt stykke arbejde, ham hæver vi ekstra meget på. Har han ekstra brug for hjælp? Nej, jeg tror ikke, han har ekstra brug for hjælp, men det er også rart at blive hæppet på. Ja. Hæver du også på ham? Ja, det gør jeg. Hvorfor er det, I ikke cykler? Ja, det har vi også spurgt os selv om, så det kan være, at vi skulle gøre det til næste år. Ja, det står vi faktisk og diskuterer lidt, at det var godt måske have cyklerne med. Ja. Helt seriøst? Ja. Jamen, det mener vi faktisk, ja. Thomas, hvorfor står du her? Jeg hæpper på Knud. Du hæpper også på Knud, han har godt nok mange hæpper. Ja. Tror du godt, han ved, at I står her og hæpper på ham? Ja, det gør han. Jamen, så må I se at gå noget ved det, så går vi videre. Ja. Du hæpper også på Knud? Ja. Han har godt nok en god backing group. Ja. Hvordan kan det være? Har han fortjent det? Ja, det synes jeg. Det synes jeg i hvert fald. Jo, han har cyklet flere år også. Jo, så vi holder på ham hvert år. Kan du holde varmen her bag i bilen? Det går. Jeg kravler lidt i skyld. Hvad er det for dig til at sidde her, når du egentlig hellere vil være et sted, hvor det var lidt mere svalt? Nej, jeg kan bedst lige at se et skyld sådan. Ja, så sidder jeg og kigger på det. Det bliver mig ikke så træt af. Du støtter jo AKTV nu, og AKTV vil jo gerne have evangeliet ud. Hvad er det vigtigste ved evangeliet for dig? Det er der budskabet om Jesus. Frelsen. Livet med ham. Og livet i menighederne. Det er for mig sådan alt. Åbenbart kristne fagforening, og det er anden omgang, de er på. Så hold på hat og briller, og de kører stærkt. Ja, hvem hæpper vi på? Vi hæpper på dem alle sammen. I støtter hele gruppen? Det gør vi. Simpelthen. Hvordan kan det være, I ikke cykler? Ja, hvorfor gør vi ikke det? Jeg kan ikke. Ja, vi glemt cyklen. men I kom selv. Det er jo, virkelig en god begyndelse. Ja, vi kom for at se, hvordan det ser ud. Ikke? Det er første gang, vi er herude. Kommer I fra en kirke eller en menighed? Ja, vi kommer fra Betelkirken. Så, ja, vi har da også nogle med AKV at gøre med genbrug, ikke? Så I støtter på jeres egen måde. Man behøver ikke kun at cykle, man kan så meget andet. Det kan man i hvert fald, det er det sikkert. Ja. AKTV arbejder jo på at få evangeliet ind i folks stuer. Hvad er det vigtigste ved evangeliet for dig? Det er selve troen på Jesus, ikke? Og vi har et godt fællesskab i det hele, også i vores menighed. Ikke? Det synes jeg i hvert fald, vi har. Ja, der har vi Jørgen Svendsen, og vi har Carsten, og så har vi sådan et par unghører der kommer. Carsten, hvad er det, du har gang i her? Hvad er det, du står og ser på?
Jamen, du kan se Ulrik Flinser, som er præst i Aalborg Valgmenighed. Han kommer her på sådan en ethjulet cykel. Nu har han kørt en hel runde, cirka 2 kilometer på den der, det synes jeg, det er flot. Og så er der jo ellers, er det 34 eller 35 andre, der cykler rundt her til fordel for AKTV. Det står jeg fryder mig over. Men altså, nu har vi altså kørt i et kvarter her. Ole, hvis du skal bare nå, så kan du altså kun nå 3 ture mere her. Ja, en god tur til Ole Klinsa. Ja, faktisk nummer 30. Det var nummer 18. Det var Louise. Så vidt jeg husker, så har hun været med i mange år. Hvorfor gør det ikke? Det var 17, ikke kun mere. Louise, hvorfor står du her? Du skal jo cykle. Jeg er punkteret. Jeg er punkteret. Ej. Ærgerligt, hva'? Jeg har lige været cykelsmiddel for ny slange i den. Og på en pumpe i dag, fordi jeg skulle cykle. Og så punkterer jeg bare. Og dig, der er så vild med at cykle. Ja. Der er ikke noget at gøre ved. Og Louise, os to imellem, så er du faktisk næsten overrasket os alle sammen ved at kunne cykle i dag. For du har forbereret din både fod og ben. Ja, jeg har ondt i det ben nu, det kan jeg godt mærke. Altså. Jeg har lige stængende taget i sidste uge. Så måske er det meget godt, du ikke skal cykle så langt. Ja, det er noget mening med, at jeg skal punktere. Så nu kan du stå her og hæppe på alle de andre. Ja, og drikke min kaffe. Jamen. Og spise en kage. Ja, velbekomme, Louise. Ja, se hvor jeg bliver fotograferet. Det er orienteringen, så er det hver eneste sving, der er rundt omkring på ruten. Og så kommer det i halvprofessionelle her. Du har fundet en plads i skyggen selv. Om du har glemt din kasket, så holder du ud. Fortæl mig lige, hvordan er det? Ja, det er jo dejligt, at man kan stå i skyggen, når man har behov for en kasket. Hvordan er det kan være, at du investerer så meget i AKTV? For det gør du jo på forskellige måder. Hvorfor gør du det? Jamen derfor, at det er min interesse, og jeg mener, det er klogt at gøre det. Og gavn for byen og for landet, at der er nogen, der interesserer sig for de ting. AKTV vil jo gerne have evangeliet ud til mennesker, ind i folks stuer. Hvad er det vigtigste ved evangeliet for dig? Det vigtigste er, at man for en selv, at man tror på det, og jeg tror på det 100%. Og du vil gerne have, at andre skal have den tro også? Ja. Ja, det vil være godt for mange. Hej, har du cyklet? Jeg har cyklet, skal lige over på den rigtige, 32,6 kilometer. Det er meget i den varme. Det er rigtig meget, og jeg trænger til væske. Ja, du må hellere lige holde drikke, før vi snakker videre. Ja, tak. Hvor er det, du kommer fra? Jeg kommer fra Kristelig Fagbevægelse, hvor vi er tre kollegaer, der cykler en gang imellem, og så holder vi jo gang i motionen. Det vil sige, at du har trænet, før du kom? Det har jeg, ja. Jeg har cyklet sådan fra Aalborg til Sulsted, hvor jeg bor, og løbet en gang imellem om vinteren. Det gør jeg lige, at jeg kan holde den her time ude. Så du er faktisk i form, når du kommer? Ej, jeg er i god form. Hvad er det, der gør, at du vælger at støtte AKTV? Jamen, det er simpelthen fordi, at det har verdens bedste budskab. Og fordi jeg selv som stor knægt blev mødt af Jesus og fik en dejlig oplevelse. Og fik vidsthed om, at jeg er en elsket person, og at Gud han er god over for alle. Og du mener, du har fået et helt andet liv, fordi du havde det møde? Det gjorde en væsentlig forskel for mig i mine drengeår. Helt absolut. Det gav en helt anden tryghed i livet. Så det er jeg meget taknemmelig for. Så det har du bare lyst til at dele med alle mulige andre? Ja tak. Det vil være helt fint. Jeg kører 32. Og du ser ud, som om du er en tilpas og svedig mand. Jamen det er jeg, for jeg havde 25 km herind på cykel også, så i den her varme, så må jeg sige, nu er det godt, at der kun er 25 km hjem. Er den her sag værd at svede for? Så absolut. Jeg tog gerne en time mere for sagen. Jeg synes, at AKTV de gør et formidabelt stykke arbejde. Så det, at jeg kan være med til at cykle nogle penge hjem, det glæder mig. For 2 år siden, der var der 9 grader, øsende regnvejr, og vi frøs som små hunde. Men det var jo sjovt alligevel.
og det var det også i dag. Så det er lige meget, hvordan vejret er, evangeliet skal ud og cykles, det skal der også? Ja, evangeliet skal ud. Det er okay at have en sund krop, og motion er godt, men vi har jo også en åndelig del af vores liv, som skal plejes. Og der synes jeg, at AKTV gør et fantastisk stykke arbejde. Så derfor er jeg med på begge fronter. Og hvordan har du lige nu, selvom du tydeligvis er vant til det her? Jamen, jeg har det rigtig, rigtig godt. Jeg skal lige have pusten, så kan man få sådan et kig oven på 32 km på en time. Så jeg har det godt. En helt særlig backing group. Er det sådan, fordi I har snakket om, at det her, det skulle I støtte, eller hvad? De har støttet alle dem. 7.200 kroner har jeg tjent. Det har du cyklet ind? Nu. Jeg har aldrig haft så stor en timeløn. Ej, men det er jo godt. Det er ikke godt gået, det er godt cyklet. Det er godt cyklet. Jeg er også øm nu. Hvordan har du det ellers, bortset fra det? Jeg er træt. Du skal have noget at drikke, og tak, fordi du har været sådan en udholdende mand for AKTV og alle sponsorerne. Dejligt. På din ethjulede cykel? Det blev til tre omgange, og jeg tror, det var noget med 50-55 minutter på cyklen, uden at falde af. Så du har faktisk skabt historie her ved AKTV cykelløb, for det her det vi aldrig prøvet før. Nej, og så er det ovenkøbet en fra Folkekirken, der gør det. Hvor er det, I kommer fra? I kommer fra en skole. Hvad for en er det? Vi kommer fra Alterne. Og I har bare kørt derudad i dag. Hvordan har det været? Det har været hårdt. Der er godt vejr, så det... Men det var sjovt at være med. Men ja, det var rigtig hårdt. Har du fortrudt, du stillede op? Overhovedet ikke. Hvorfor ikke? Fordi jeg støtter en god sag. Hvad er det for en sag, du støtter, Søren? Jeg støtter AKTV. Hvorfor er det en god sag? Fordi at det er kristen tv, som når ud til en masse mennesker i Nordjylland. Og hvorfor har du været med? Det er fordi jeg gerne vil støtte en god sag og køre lidt i det gode vejr fra AKTV. Nu har du kørt i 30 graders varme. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Jeg er lidt tørstig, men så jeg går over og får lidt godt at drikke bagefter. Du har haft hele familien med her, eller en stor del af den. Det er da rigtigt. Vi synes jo, det er jo hyggeligt at kunne være her. Så. Hvor er det, I kommer fra? Jamen, vi kommer jo herfra. Fra Vestbyen, ja. Så. Men hvad for en kirke kommer I? Frikirken Aalborg Øst. Og hvordan fik du så mange af din familie til at cykle med? Ja, men vi bevæger os ja normalt. Jo, så det... Hvor meget har familien cyklet? Oh, det ved jeg ikke. Det er vist lidt forskelligt. Jeg tror fra 13 til 30 kilometer. Ej, det er flot. Hvor gammel er den yngste? 9. 9. Ja. Hvem er det, du har med i din hvad? Det er mine børn. Det er simpelthen alle dine børn, du har med? 3 af dem, så... Så det ryster familien sammen og cykle i 30 grader fra AKTV, ikke? Fuldstændig rigtigt. Ja, det er dejligt. Har I kunne finde nogle sponsorer? Ja, vi har fundet noget. Ja. Så det er fint også. Simon, ja? Du skulle cykle både for dig selv og far i år. Hvordan gik det? Jamen, jeg synes, det gik godt. Du ser ikke ud, som om du sådan er hverken træt eller svedig. Nej, lidt er man. Lidt ja. Er man? Ja. Hvor meget cyklede du? 13 omgang. 13 omgang? Ja, så det svarer til 26 km. Ved du, hvad du har cyklet ind, eller skal I til at regne bagefter? Vi skal nok til at regne, det tror jeg. Men der er temmelig mange, der er med dig i dag, er der ikke det? Jo, det er der. Min familie står der jo. Ja, det er sejt. Ja. Det er du det. Kunne godt holde ud at have den her varme ting på? Ja, det kunne jeg godt. Skal du ikke hvile dig lidt her bagefter? Jo, nu skal jeg over have noget at drikke. Ja, så. Det skal du. Ja. Tak for din indsats. Tak.
Det er 7. gang, vi har cyklet. Og det har været rigtig dejligt at se, at der er så mange, der er mødt op her i dag, og mange, der har cyklet. Selvom vi ikke har været helt så mange, som vi plejer, så er der en årsag til det. Og jeg synes, at når man ud fra den situation, som AKTV har været i, hvor at man flere steder i Nordjylland ikke har kunne se os, og lige sådan her i Aalborg og Sundby, Vorskov og Vestbjerg, har vi ikke været og kunne findes i stuerne her i cirka et halvt år. Men sidste lørdag, der var vi der, og nu er vi ved at være etableret over hele Nordjylland igen, sådan at nordjyderne igen kan se AKTV. Det er vi utrolig glade for. Men tager man hele den situation i betragtning, så synes jeg, det er flot med 34 eller 35, der mødte op og cyklede her i dag i fuld sol. Har det været hårdt? Ja. Pia Jensen, vil du prøve at komme herop til mig? Jeg har lidt vidnesbyrd, så hvis du kunne komme til det her. Du har godt prallet med, at du nok var den, der cyklede flest penge ind til cykelløbet i år. Hvor meget har du med i sponsoratet? Det håber jeg ikke. Jamen, jeg har 18.900 med. Skal vi give ham en hånd? 18.900 har han været udskaffet til cykelløbet her. Og nu er vi i en situation, hvor Kristelig Fagbevægelse de har givet os nogle sponsorgaver herovre. Nordea har også, vi har nogle rygtasker, der er nogle t-shirts osv. Og Per, du skal få lov til at trække det første nummer. Og så skal du få lov til at vælge først. Du skal få lov til at vælge den gave, du vil. Jeg har trukket nummer 23. Poser til børnene, hvis ikke de er væk. Der er nogle nøgleringe herovre, så alle børnene kan få sådan en med hjem. Det er Kristelig Fagbevægelse, der sponsorer dem. Så gå og find den. Som Else, hun har talt op. Hun skriver her, at der er 24, som har cyklet. Der er alt i alt cyklet 754 km. Egentlig, så burde man lægge 20% oveni på grund af varmen i dag, fordi vi har ikke helt kunne cykle så meget, som vi plejer. Men det beløb, som er cyklet ind, som vi har i cool cash næsten, det er 85.593 kroner. Så mangler vi Betel, og sådan i tro, så har jeg sammen med Else sagt, at Betel, Jakob han har cyklet for Betel, vi har ikke fået sponsorlisten. Vi har tro for, at de har 8.000 med sig. Så er vi oppe på 93.000, næsten 94.000. Skal vi ikke klappe for det? Jeg har lyst til at sige tak til hver eneste en, som har cyklet i dag. En hver, som har været med til at sponsere. Og en hver, som har mødt op her i dag midt i solen, i varmen, og har været med til at hæppe. Vi regner med, at der bliver et cykelløb. Vi vil måske prøve at ændre lidt på nogle ting. Men vi regner med, at der bliver et cykelløb igen næste år. Og det er her den anden lørdag i juni måned. Så jeg vil egentlig godt bede jer om at gå hjem og så skrive det ind i kalenderen. I behøver ikke vente til en uge før med at skaffe sponsor. Man begynder allerede nu at tænke kreative tanker. Sådan at vi kan få et rigtig godt løb igen næste år. Der er en person, som jeg har lyst til at sige tak. Et helt specielt tak til i forbindelse med cykelløbet her. Det er Else Nielsen, som er vores kasserer. Else er absolut den, der står med det største ansvar. Det er hende, der sender breve ud. Det er hende, som skal til at tælle alle disse her lister op, sende breve og girokort ind eller ud. Og når beløbene de kommer ind, og det er rigtig mange beløb, så er det hende, der sidder og tæller det hele sammen og får det hele til at gå op. Kunne vi ikke give hende en hånd for det kæmpe arbejde, hun gør, når det gælder det økonomiske på AKTV? Else, det er for dig det her. Tak skal du have. Og så har jeg bare lyst til at sige, kom godt hjem. Husk at komme i kirke i morgen. Ha' en rigtig god gudstjeneste.